Vi vil prøve med et smil. Det er ligesom vores stil at beskrive livet i et kundecenter. Vi er konsulenter, en slags agenter, der går og henter. Der trænger til et varme, det vores varme. Vi er parat. Mange kundechefer Hvor har vi hørt, rundt og drømmer om en flørt. Så kom vi vores fang, vi står til jeres rådighed. Vi er klar til tralala. Vi deler gerne ud af vores store kærlighed. Bare sig hvad I vil have. Vi er til det pikante og det frække. Vi skaber livet før impotent. Men det der hænger kan vi gælder vække. For man er vel konsulent. Det er en kendt sag, at chefer fra forskellige kundecentre med jævne mellemrum mødes for at dele deres erfaringer. Disse netværksmøder finder normalt sted bag meget lukkede døre. Vi er imidlertid kommet i besiddelse af en optagelse, der viser, hvordan det foregår, når disse netværksgrupper mødes. Indslaget er filmet med skjult kamera, så vi må være meget opmærksomme på, at der kan forekomme passager, der er virkelig uhyggelige. Nu skal I ellers høre, hvordan det går her hos os. Og har vi måske, for det er mig, der er boss. Og dem, som har ansat i min medarbejderstab, de aspirerer alle til en verdensmesterskab. For salget er gået op med mange 100%. De er ikke kunne længere snus af nogen konsulent. Det er jo en kendt sag, at mange kundechefer har problemer med rekruttering. Ansøgerne de bliver yngre og yngre, og deres baggrund er ofte vidt forskellig. Du vil så gerne søge hos os? Ja. Kunne du fortælle mig lidt omkring dine kompetencer? Min hvad? Ja, altså, hvad har du lavet før? Nå, jeg har arbejdet lidt på en klinik og passet nogle telefoner. Så det vil sige, at du kender allerede til vores arbejdsgange her i Kortcenter? Ja, det kan du få. Jeg skal også lige huske at sige, at der kan jo være rimelig meget pres på. Jamen, det er der jo. Og så har vi også altid travlt. Ja, jeg er vant til andet at rive i. Hvordan er du med det engelske? Jeg er ikke så god til engelsk, men jeg er ret god til fransk. Okay, men det er trods alt også primært på dansk. Jamen, det er samme pris. Jeg skal også huske at sige, at her i Center, der tilstræber vi jo altid, at din talktime er så kort som muligt. Min hvad? Ja, så den tid, du bruger sammen med kunden. Okay, men den er næsten altid under 2 minutter. Og hvad med efterbehandlingstiden? Aldrig over 1 minut. Ja, det lyder jo interessant. Ja. Kan du starte i morgen? Ja, det vil du tro, jeg kan. Jamen, så vil jeg da sørge for at have en stol klar til dig. En stol? Helt ærligt, vel? Jeg har sat mig et mål. Som kundechef her i firmaet, så vil jeg sørge for, at vores servicelevel bliver hævet betydeligt. Det er jo så ganske ukompliceret. Det gælder i al sin enkelhed om at optimere mødet med kunden. Og det kommer ganske af sig selv. Hvis jeg har glade medarbejdere, så har jeg også glade kunder. Hvor svært kan det være? Ja, men på den anden side, så bliver det hedderbange noget en opgave. For når jeg studerer mit teams på formiddagen, så er det svært at se, hvorfor de skulle være glade og tilfredse. Det bedste, jeg kan sige, det er, at de har et stort forbedringspotentiale. Hvor må det egentlig være frustrerende for medarbejderne, at de ikke har deres egen stol? Jeg tror, jeg vil arbejde på, at medarbejderne får egne pladser. Det er den slags, der skaber trivsel. Hvor svært kan det være? Nu stopper du. Det er jo sindssygt. En plads koster 750.000. Det er ikke nemt det her. Uanset hvad jeg siger og gør, så er det galt.
Her forsøger jeg at indføre små løbende forbedringer, og uanset hvad jeg foreslår, så kalder du det Kejsens nye klæder. Det er et voldsomt pres, der efterhånden ligger på de kundechefer. Jeg mener faktisk, vi burde kigge på vores arbejdsforhold. Og man kunne jo passe starten ved større løn, længere ferie. Det vil skabe arbejdsglæde. Hvor svært kan det være? Se, her er faktisk et punkt, jeg er enig med dig i. En ganske klar mission, at vi vil frelse verden. Det lyster til at hjælpe nogen, der styrer vores verden. At hjælpe folk, der er i nød, er faktisk vores levebrød. Vi om vores gerne, så ofte vi kan, lige så spejder med Danmark og Superman. Følge vores grænser, skal sygdom helt forbydes. Hvis I ikke hjælper nogen, bør ikke nogen andre skydes. Vi redder chefen fra forhindrer, rynder på hans stærkesigt. Vi tager problemer med bakker, men vi så spejder med Batman og Superman. Vi tager problemer med bakker, men vi så spejder med Batman og Superman. Overraskelsen var nok alle drengene, der et eller andet sted var klædt ud, og det, at de ovenikøbet kunne danse, og deres evne til at holde takten deroppe, det må jeg sige. Og fik du noget ud af det rent fagligt? Rent fagligt ved jeg ikke, om jeg fik noget ud af det. Det jeg fik ud af det, var i hvert fald et godt grin over det, som vi engang imellem gør, og det vi engang imellem siger i branchen. Det var sådan meget godt pointet på nogle af de jokes, der var deroppe. Ja. Og når man gør så meget grin med det, så kan man jo også se relief til virkeligheden, at det er jo faktisk sådan, vi ofte behandler vores konsulenter, vores supporter, og hvad vi nu kalder dem derude. Det er jo ikke helt forkert. Så det var spot on, og jeg håber virkelig på, at det kommer igen næste gang også. Det var et morsomt indslag på nogle dage, der godt kan være lange, ikke? Med mange seriøse punkter, så det vil vi meget gerne se igen. Jamen, jeg synes, at de var fantastiske. Det der med at stå og synge en sang og tage lidt gas på sig selv, det synes jeg var skønt. Sådan en revue, er det ikke helt overflødigt? Jo, ved du hvad, langt hen ad vejen er det, men ved du hvad, det er en dejlig pause, en dejlig break, og jeg synes, at det var en dejlig eksekvering fra dem. Det må jeg indrømme. Det er skønt, at folk giver det energi og gider at lave noget levende. På den måde, det er at udstille sig selv lidt, ikke? Vores